Du er lidt grim også, Sille. Sille. Hvor du grim. Ja, du er grim. Grim er du altså. Ja. Hej. Hold kæft, din dumme møghund. Godt. Åh, det er bare bolden. Her, Finn. Jeg hedder Bob. Hvad her du? Jeg hedder Bob. Okay. Bob. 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 Hvad fanden? Hvor er det henne? Der. Ja, det er godt. Bob. Ah, jeg er Bob. Bob. Jeg er Bob. Bob. Hej. Øj, der. Øj, en er god. Jeg hedder Tim. Fy for helvede. Nej, det er noget smart. Det er meget godt. Hej, dyr. Ja, hvad er det? Ja, der. Jeg har en flue i rundt. Den er faktisk så stor. Ja. Det er hundetyk, men smager. Det smager slet ikke af fisk. Jeg er her, som I nok ser. Jeg er her. Jeg er her. Hej hund, jeg er her. Jeg er her. Hvor fanden er det nu her? Øjeblik. Hej mor. Ja, er det mor? Hvad er nu her? Nej, hvad er nu her? Okay, tak. Jeg er her, Henrik. Henrik! Det er Henrik! Hej! Jeg er her. Jeg er her. Men nu er her. Jeg er Henrik. Jeg er her. Hej! Jeg skal til at tage. Det var du klar. Hej. Jeg skal lige spise noget. Jeg hedder Tim. Jeg skal lige have noget kage, som er vildt godt. Hej. Ja, fy. Det er mig og Finn. Jeg skal lige have noget sukker. Det er fandme godt. Ja, det er rigtig godt. Det smager pænt stærkt. Kaster du op, eller hvad? Jeg tager til at hoppe rundt til dem. Hej. Jeg hedder Bob. Bob. Jeg hedder Bob. Hvad er det, jeg skal lave? Hvad er det, jeg skal lave? Læk. Ikke en lektie. Gal. Hej. Jeg er ikke Henrik. Jeg har spist salg. Af det. Det er kraft.
Sille æder det. Ja, det var så vores lille film her med vores små eksperimenter.